Som trætlet, som jeg jo og svøm, cykel og løb, der er hele tiden ude og opsøge de små marginaler for både på udstyr, øh, træningsmoral og restitution og alle de her forskellige ting, og samle det hele i, i én kugle. Øh, og Mette-Marie, det var her jeg kom ind, ind på dig, kan I du øh, kender lidt til sporten i forvejen, mange forskellige sportsgrene har jeg jo så fundet ud af efterfølgende. Men den her, de marginal games, som vi snakker om i tri verden, men sådan set i alle udholdenhed, alle sportsgrene, kan vi jo næsten sige, der prøver vi hele tiden at finde det bedste af det bedste. Mange snakker kost. Vi skal snakke kost. Mange snakker træning. Vi skal snakke træning. Men du har jo fundet det her lille produkt, som du præsenterede for mig, øh, udviklet på flere forskellige måder. Hydrogen. Og øh, jeg må ærligt indrømme, da du præsenterede det for mig, der tænkte jeg, ah, Marie, Marie, hvad, <laughs> hvad er det? Hvad er det? Hvad er Jamen, du præsenterede Hydrogen, var den her Marginal Games toppen af det. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg spise noget? Skal jeg ændre min Døgnrytme? Jamen, hvordan, hvordan skal jeg indtage det? Er det pilleform? Er det er det, det ene? Er det, er det doping godkendt? Og jeg, jeg var jo straks ude i, hva, hva, hvad er det for noget, du prøver at, service, eller prøver at give mig? Og alligevel så øh, tænkte jeg nej. Nu, nu skal jeg høre noget mere om det. Øh, vi, vi ringede sammen, og jeg kom ud. Og jeg glemmer aldrig første gang, jeg satte mig i stolen, og du gav mig de her kære ledninger. Og jeg tænkte, ej, hvad. Hvad er det? Øh, straks tænkte jeg, at det er jo sådan noget, alle syge mennesker får og så videre. Men simpelthen bare hydrogen til ekstra hydrogen til mig. Og jeg tænkte, kan det give noget? Og min første oplevelse i din grønne stol herinde, øh, med svedepletter under, ah der er ikke så meget brystkant længere, men under brysterne og på ryggen, hvor man tænkte, hold da op. Min krop den reagerer på det. Der var sommeren i de forskellige dele, jeg har været ude at træne rigtig hårdt dagen for inden, kom i benene, øh, og alligevel kunne jeg også mærke det steder, hvor man tænkte, jamen der har jeg egentlig ikke, og alligevel så har jeg, har jeg lidt summeren i, i maven eller noget i den stil, og, og der fokuserede produktet også bare hen. Øh, og straks kunne jeg mærke, hey, det, det kan noget. Det kan noget, det her. Øh, og vi øh, kom selvfølgelig frem til enighed om at det vil jeg rigtig gerne prøve og jeg, jeg købte maskinen med hjem og fik testet det af. Øh, og øh, de simple midler på trods af en stor maskine der øh, der testede det af og der er ikke nogen hemmelighed i min krop. Den er jeg dyrker rigtig rigtig meget sport. Jeg træner en 20-25 timer om ugen og jeg skal op mod konkurrence. Så restitution er en vigtig ting ved siden af den her hårde træning. Og min historik på skader har desværre været for høj. Så hvorfor ikke prøve det af? Jeg var undren. Jeg var betænksom, og jeg var, jeg var ikke. Jeg troede ikke på det. Jeg troede ikke på hydrogen. Jeg troede ikke på, at luft det kunne, kunne hjælpe mig. Men det har hjulpet mig. Det har hjulpet mig rigtig meget. Og grunden til, at jeg kan sige en konklusion på det, det er, at jeg har brugt det op til min Ironman Copenhagen, som jeg har trænet rigtig, rigtig lang tid til. En bihistorie her, der var, jeg var inde og se Ironman København for to år siden, hvor jeg var en cykelrytter forinde, og jeg så... Helt setuppet her og tænkt Det her, det skal jeg ind og opleve Og jeg skal komme i mit livs bedste form Og jeg skal, jeg skal præstere her Så træner jeg i to år op til det her event Møder med det Marie Tre måneder inden. Jeg har fundet ud af at det var Match made in heaven For jeg Har virkelig Været glad for produktet Og grunden til det Skal jeg fortælle jer nu de her tre måneder op til, som sagt, jeg var skeptisk. Arh, virker det luft luft igennem næsen? hydrogen, hjælper det på restitutionen? Og når man træner de her 20-25 timer om ugen, så har man hele tiden skalvanker. Atleter, de søger jo øh, hele tiden øh, måden at komme væk med de her skavanker som alle atleter har alle atleter har skavanker det ser godt ud på de sociale medier alle træner træner rigtig meget men alle har små skavanker øh, små inflammationer og alle de her forskellige ting øh, inklusive mig øh, små inflammationer som alle som sagt alle atleter døjer med jeg har haft i lysken. jeg har haft i min læge øh, og det havde jeg for inden jeg brugt produktet her inden jeg begyndte at tage hydrogen. Jo, jeg, jeg ville løbe, hvis jeg ikke stadig havde ømme muskler. Selvfølgelig havde jeg det. Jeg har trænet hårdt. Jeg har øh, presset min krop til det yderste. Men der er bare forskel på at have ømme muskler og have den her niofornemmelse, inflammationen i, i benene. Øhm, og det tænkte jeg, Nå, men det kan også være, at jeg bare er kommet i form til, at jeg kan træne den her mængde uden problemer. Øhm, og jeg bruger produktet hver dag. Jeg bruger det minimum en time om dagen. Og det er som regel til aften, fordi min, mit program er rimelig pakket. Jeg arbejder ude om, om dagen, kommer hjem eftermiddag, tager ud og træner. Og så sidder jeg og spiser aftensmad øh, sammen med min, min kæreste herhjemme, hvor det, jeg tager det øh, efter aftensmad. Minimum en time om dagen. Hvor meget skal jeg bruge det? Det ved jeg ikke. Der er ingen begrænsning. Så jeg bruger det så meget som muligt. Men jeg lavede som regel for mig selv, ligesom jeg passede min træning, så skulle jeg have en time om dagen i øh, af, af hydrogen, og jeg kom ind i et rigtig godt flow. Jeg kunne træne rigtig rigtig hårdt, og jeg kunne træne, jeg kunne træne, jeg kunne træne rigtig rigtig hårdt, og jeg kunne træne godt. Jeg var træt i kroppen, men jeg havde ikke den her inflammationstilstand, som jeg som jeg havde før. Det, det, var jeg beundret over, og jeg tænkte, at jeg er nok bare kommet i form til at kunne træne så meget. Jeg bruger min, min hydrogen hele vejen op til mit stævne Copenhagen Ironman, som gik godt. Der er altid en perfektionist, kan altid finde nogle, nogle, øh, nogle, tilrettelser, men det gik godt. Jeg blev nummer 11 overall, øh, tredje bedste dansker, 21 sekunder op til den bedste dansker så jeg var rigtig godt tilfreds. Efter Copenhagen Ironman, hvor jeg næsten vil min konklusion på produktet her, der tænkte jeg, okay, nu, nu, prøver jeg bare at gå tilbage til, hvordan det var førhen. Jeg kom selvfølgelig helt ned i tempo. Jeg trænede en 10 timer om ugen eller noget, og mangler mit sidste step på, øh, på året eller på, på kalenderen her 20. 20. oktober. Og begynder så småt efter to uger at træne op til det. Jeg prøvede at lægge timer på, på, min, på min træning igen. Og pludselig kunne jeg mærke igen, at jeg fik de her små inflammationer. Især steder, hvor jeg har haft skader før. Jeg har haft skader i min læg, jeg har haft skader i mit knæ, og jeg har haft skader i min lysk. Sjovt nok også det, man, man bruger meget. Men pludselig kunne jeg mærke de her små inflammationer igen. Jeg, jeg blev irriteret over det. Jeg kunne ikke lægge samme pres på træningen. Og så tænkte jeg, nej, det har ikke bare været en røverhistorie, som Mette Marie hun fortalte mig. Der, der, er noget med den her hydrogen. Det er der. Så jeg kom tilbage i, i mit gamle flow, som det var inden Copenhagen Ironman. Og jeg begyndte minimum en time om dagen, og minimum nogle dage er det to timer, nogle dage er det en time. Det er forskelligt, det er, hvordan tiden er. Men jeg kom ind i mit flow igen, og nu sidder jeg her, og jeg træner godt, jeg har det godt, og jeg mangler, på søndag er der fire uger til, jeg skal lave mit sidste wage i år. Og der er ikke nogen tvivl om, hvad jeg skal bruge. Jeg skal bruge min træningsplan, jeg skal bruge min kost, og jeg skal bruge hydrogen. Og jeg er ikke i tvivl. Tak. Ja, jeg håber, at... Uh... Du kan simpelthen bare mærke det så meget. Du lyver ikke. Du jeg ly... er simpelthen sådan der. Ja, jeg lyver ikke. Altså, det var det, jeg vil fortælle derinde, hvor jeg synes det var rigtig godt, jeg fik fortalt det herude. Jeg lagde produktet på hylden. Og da jeg lagde produktet på hylden, så jeg, jeg både sagde til mig selv, men også til Emma derhjemme, nu skal, nu skal jeg se. Altså, nu skal jeg se, gør det en forskel? Og de, de to uger, hvor det sådan var efter København, der er man jo træt, og det gør stadig ondt alle steder osv. Men da jeg begyndte at træne op igen, der kunne jeg virkelig mærke, shit. Jeg har en besked fra Emma, eller, hvor jeg skriver til Emma, vi skal finde maskinen frem igen, fordi jeg, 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 skal, jeg skal bruge det. Og det, det virker næsten som en afhængighed, men det er det overhovedet ikke. Fordi det virker bare. Altså, det, det, det er helt ærligt. Jeg sidder ikke og lyver, fordi det er en og det andet, og det, det tredje. Det er... Det, det, det er sådan produktet eller det har fungeret for min krop og jeg har nemlig været meget skadet før med små så havde jeg en overbelastning og rortræning, og alle de her forskellige ting så det jeg lige har fortalt det er det er helt ærligt hvis jeg lægger det på hylden så kan jeg mærke så kan jeg ikke træne 20 plus 20 timer om ugen fordi så så kan min krop ikke holde til det, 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 det og jeg ved ikke hvad det er det gør men det det, det, det giver bare en repression til kroppen, som som hjælper på det. det. Det gør det, og det er helt ærligt. Det uden for optagelser, der, der kan jeg også sige det. Ja, ja. ja det, det, er, det, det, er, det giver en repression til kroppen, det er faktisk meget godt. Det er jamen, meget godt. Øh, jamen, jeg, jeg, jeg ved, ja. Ja, og nu er jeg så øh, nu begynder jeg at sige det til folk. Det er ikke så sjovt med dem, jeg skal konkurrere imod. <laughs> ja. Det det, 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 er ikke alle, der må få det at vide, men nej, det, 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 har, det, det, er helt ekstremt. Altså det, det, er det. Jeg kan lægge et niveau ekstra på min træning og, og komme mig godt. Nu kan jeg så fortælle, onsdag og torsdag har jeg trænet, haft to rigtig hårde pas. Og der, er, det er jo ikke sådan, at træerne vokser ind i himlen. Der har jeg stadig haft problemer med at sove, fordi jeg, altså når man kommer op og banker op på max omkring, så, så bliver man stadig være rørt af det. Og som jeg siger, man er jo stadig træt i musklerne, og kroppen er træt. Vi reparerer os. Men det, jeg er glad for, når jeg står op, det er, at jeg har ikke nålene. Jeg har trætheden, så jeg har ikke den der forkerte. Jeg har ikke skadesymptomet. Jeg har bare trætheden i kroppen det er jeg ikke, nogen, altså det er ikke i, i, tvivl om, hvorfor, hvorfor det er den måde, det er. Fordi inflammationen har været der, og jeg vil ikke kunne træne så hårdt, hvis ikke jeg havde taget det. Så du fik det jo på det helt rigtige Nej, det, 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 kunne ikke være bedre. Fordi det var, det var virkelig sådan en balancegang på, okay, nu kan jeg mærke det igen, så skal man holde, og det er jo bare det der skidt, så skal man holde sådan 5 dages ro, eller noget i den stil, før kroppen ligesom kommer så igen. Men her, der, og dagen efter, Mikkel han bliver tosset, min træner, hvis, hvis jeg siger, at jeg er klar på at bare køre igen. Men det er... Ja, skal, jeg skal stadig lytte til kroppen. Og selvfølgelig kan jeg blive skadet. Altså, det kan jeg jo stadig blive. Men jeg har bare... Min krop kommer så bare hurtigere og bedre. Det er... Altså, og der, hvor jeg virkelig fandt ud af det, det var jo netop, hvor jeg lagde det på hylden. Ja, på hylden. Men øh, hvor jeg sagde, nu, nu, stopper jeg med det, fordi nu, nu skal jeg altså lige se, kan det virkelig passe? og skeptisk, men øh, det er bare det, det, er klasse. Det er det. Og det, det kommer altså lige fra det er 100 ærlig. Øh, det, det, gør det. Så jeg er virkelig jeg er taknemmelig. Øh, og er glad for at kunne være talsmand for det. Det er jeg.